Vi skal bare lige have den her. Der er to, der er to. Oh, kom, pas på, jeg kom til den for dig. Nej, den er okay, den er okay. Okay. Jeg troede lige, jeg dræbte dig. Han er tæt om hjørnet der. Pas på, gamle. Jeg ved ikke, om jeg ramte dig nu. Måske dør du, gamle. No, no. Okay. I'm good. Okay. Er mit skærm sort? Du har ikke spillet på. Lol. I har fået nogle gode kort at tage. Oh my god. I'm sorry. Det var fail, det der. Det var godt nok fail. Det, jeg har fundet det, du havde. Lige her. Det var det her, du havde. Det er ikke spildt. We got no signal. We got no signal. What? Hvad? Jeg går ned og henter noget cola. Hvorfor plukker du Michael i hovedet? I'm sorry, Michael. Hvordan skete det? Jeg skød et kamera, så Michael foran. One tap. Jeg fik engang kameraet. I'm sorry. Hvad kommer først, Michael dør, når han sviger? Det lyder også, at jeg mener. Robin, hvor er du klam? Hvad? Michael? What, fik du ham? Ja, selvfølgelig. Fik du de tre mennesker der? Hvor mange fik du lige på en gang? Dem jeg gerne har set. Ja, på bare et ret upræcist tidspunkt. Der var en der, vi kan der var en anden, der spawnkæft. Fuck er det der? Det ligger i vinduet og død. Hvordan var det ikke et headshot der? De der lyde der. Hvordan var det ikke et headshot? Nope. Jeg ved ikke, hvor I hører det der. Er du for fat til at komme ind? Sådan er det bedre, Robin. Nej, det er fordi jeg skal. Han er der. Jeg tror, han lægger ned ad toppen. Og de har til Chanka der. Til Chanka, der bare står der og hygger sig. Hvor er deres kamera? Det ved jeg ikke. Hvad er det? Fuck! Fuck. There we go. Ej, lad dig, du har... Hvad er det for noget carry shit, det der? Jeg spotter en her. Jeg ser den. Nice. Og en her. Yeah. Vi ses. Lol. Oh my god, man kan godt roleplay. Roleplay. Ja, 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 ja. Jeg fik ham, fik ham, fik ham. Nice. Og så er der her en. Åh, han fik troen. Men han er en, der er ved Mirror World. Pas til, det er Calvira. Hun er bag mig! Hun er bag mig! Hun er bag mig! Hun er bag mig! Sorry! Sorry! Der er en på side. En på side og en lige foran. Og en nede foran. På side har du rook, ja. Oh, sorry. Jeg glemte lige til, at det ikke er team get. Og jeg har dog kendt. Men jeg smider lige en drone ind, bare gennem jer. Det er jo en dog. Nå, folk de camper der, hvor du skal. Ellen, der er... Ja, du kan godt se fint et bolle. Det er Ellen. Og det er ikke os. Der er ramt en. Han er injured. Okay. To injured. Hvor den er? Kameraet. Der er en, der er hit. Han er... Ja. Nice, Robin. Nej, han er... Oh, Neko boy. Jeg vil sige, jeg var blind. Som jeg ikke har. Kan nu... Der er en kaviør derinde også. Nå, jeg skulle også have en Noah... Det er et rigtig dårligt collection.
Fuck! Jeg er ikke klar! Nå, der var jeg ikke klar! Hvad? What? Åh, jeg er det var ikke så godt. Jeg gider ikke spille mere med det. Tak for i dag. Et skud and a dream. Oh! Hun kan godt snikke op bagved dig. Der er en dør på den side. Kom her, Kevilla. Lad dig. Det var bare det ene skud der. Hvordan får du lov til det her? Fuck, var det casual det der. Blit smelt fra nu af. Lad os skjold gå den først, boys. Nej, hammeren først. En charge bare lort der. It's first hammer time. Then it's shield time. And then it's fuck time. Follow me, boys. Der er nogen lige under os. I kan vælge dig. She can fuck. Så kan jeg gøre noget som helst. Robin, jeg er lige nælet derinde, så han er meget... Bare push. Hvor er han? Han er på side. Ja, han er lige foran mig, Nice. Det er bare sådan... Det der kæmpe, jeg er jo blevet langt. Fuldstændig smadret. Ødelagt. No mercy. Forestil dig, det der kæmpe vildt, der sidder over i hjørnet, der gemmer sig, og kommer Blitz bare tonsende rundt. Men du burde... Han kigger ikke på dig. Nice. Okay, jeg har Ella lige her. Ella bliver tagget. Og det sidste er var ude af døren. Jeg står ude for døren. Det er Jækker. Vi har ham, vi har ham. Damn, så! Jeg kunne ikke... Ass er den sidste udenfor. Sidste, han er... Han er helt bag den der. Nå, okay. Gå efter ham! Vi kan ikke døren, ikke? Det er... Hedder hun Sofia, eller hvad hun hedder? Jeg kan ikke huske. Hun bliver russet. Læg dig nu! What the fuck? Get destroyed! Jeg prøver lige at drone en gang. Oh, der er en... Video kunne godt komme... ned bagfra nu. What? Han nakker sig selv! Han nakker sig selv! What? Han tog en nem udvej. I don't want to be a part of this. Oh shit! Ja, pick mig! Han er injured. Hello, motherfucker! Længere venstre. What? Den team kill, det er ikke også, den har det hele. Jeg kan bare høre Camilla, og så springer hun bare i luften bag ved mig. I did not expect that at all.